Altså det jeg kan se, det er, at det her, det har været den bedste lederuddannelse, jeg har prøvet indtil videre, ikke? Altså, så det har givet mig et afsæt som leder, der tager afsæt i mig, i stedet for i en eller anden teori, som jeg kan godt finde ud af at læse en teori, jeg kan også godt finde ud af at gengive den, men jeg kan ikke nødvendigvis få det til at give mening i forhold til min hverdag. Og så synes jeg sådan noget som hvad hedder det, ledelse, hvor man, der er en kasse af medarbejdere, så skal du agere sådan, og sådan er livet aldrig. Sådan er det i hvert fald ikke for mig, fordi sådan, så ved man lige selvfølgelig, at barnet har lige været uden en narko eller et eller andet, men så kan jo ikke bare være sådan, så kræver det noget andet af mig. Og hvordan er det? Altså bare det, der jeg opdager, at det sætter noget i spil i mig, at jeg har brug for, at mine medarbejdere ikke betvivler mit motiv. For jeg går ikke på arbejde for at træde på mine medarbejdere, jeg går på arbejde for at skabe de bedste betingelser for mine medarbejdere, så de kan skabe de bedste betingelser for børnene. Og når der bliver tvivlet på det, så bliver jeg i den grad såret på mine følelser. Og det er jeg opmærksom på nu. Altså der kan jeg virkelig mærke, at det her det er noget, der er vigtigt for mig. Og bruger også mere tid på at forklare min motivation for at handle, som jeg gør. Betragter det ikke som en forklaring, men betragter det som en mulighed for, at folk forstår mennesket bag mig som leder. Og det synes jeg giver nogle rigtig, rigtig gode resultater.